Velkommen indenfor i Unibet TV-studiet efter en landsholdspause, landskampspause, er der igen gang i Premier League. Topkamp i London. Arsenal tager imod Liverpool. Og Mikkel, når man lige kigger på stillingen efter Liverpools nederlag til United, så er det vel en kamp, de skal vinde, hvis de skal gøre sig forhåbning om Champions League næste år. Ja. Er det sidste chance for Liverpool? Ja, det vil jeg på mange måder sige, hvis man tænker på en så god lang periode, de har været inde i, siden de faktisk tabte til United 3-0 altså på Old Trafford for lang tid siden. Vundet stort set det hele i Premier League, hang så meget efter på det tidspunkt, og har kæmpet sig hele vejen derop nu. Og hvis de så taber til Arsenal, så er det helt slut igen. Det vil jeg sige. Der er de fire forreste, de kommer til at køre det ud af. United kommer også til at vinde. Dem bliver spillet så efter den her kamp her mod Aston Villa på hjemmebane. Så Liverpool, de skal vinde den her kamp her. Og det er jo selvfølgelig ikke så rart, når det er mod vil sige, det mest formstærke hold i Premier League i øjeblikket, Arsenal. Og som du siger, Champions League, det er jo uden tvivl være det store mål, selvom de stadigvæk er med i FA Cup'en Liverpool, så er det her med at komme ud i Europa i Champions League, det er vel det, der virkelig trækker. Det er også, når man tænker på, hvor mange penge de investerede. Jeg ved godt, mange af de penge, de investerede i starten af sæsonen, det var penge, som de fik ind fra Suárez. Men altså, det er en stor klub, Liverpool. De skal ud og spille i Europa. De skal også øve sig, og de vil helst ikke spille for mange kampe i Europa League. For det er jo noget, som der smitter lidt af på Premier League-sæsonen. Det har vi set flere gange for mange af de klubber, så Champions League vil være der, de vil. Ja, vind eller forsvind, han har sagt. Men i hvert fald sidste chance for Liverpool. Og hvis jeg havde spurgt om de her odds for en par uger siden, før de spillede mod United, så tror jeg, Liverpool havde ligget bedre, afhængig af øjnene, der ser. Men hvordan ser det ud i øjeblikket? 4-10 på, at Liverpool vinder. Det er stadigvæk ret godt også, men du har fuldstændig ret. Du får 1,85 på, at Arsenal vinder. Og Liverpool har så også valgt at gøre det lidt sværere for sig selv. En ting er, at Lallana har fået en skade, men de der to advarsler, eller to karantæner er det så, til både Steven Gerrard og til Skrtel. Det er et ret usmart tidspunkt, at de har fået dem på, for nu at sige diplomatisk. Ja, og især Skrtel. Mange folk snakker om, at Emre Can har været fantastisk for dem som højre forsvar dernede. Sarko, som rydder op, og hver gang han er med, så taber Liverpool ikke. Jeg synes, Skrtel er den, der holdt det sammen. Han har spillet i midten stort set det hele. Han har spillet en fantastisk sæson. Han så laver nogle fuldstændig vanvittige ting nogle gange og træder på folk. Jamen, han er krigeren dernede. Han er den, som har holdt forsvaret sammen. Så det bliver et kæmpe tab for dem. Gerrard ved jeg ikke rigtigt. I de store kampe kunne han godt være vigtig. Jamen, han er jo ikke en del af idealopstillingen mere. Og hvad så du i den kamp mod Manchester United, hvor vi i hvert fald, da vi talte om kampen her, havde forventning om, at Liverpool ville skabe et resultat. Det gjorde de ikke. Lige det modsatte. Hvad så du i Liverpool? Jeg så, at Rodgers, vil jeg sige, er blevet rost rigtig meget for den her nye formation. Jeg har også set nogle tendenser til, at mange klubber er begyndt måske at lure dem lidt. Altså, vi så det mod Besiktas, der spillede Rodgers med nærmest med A-kæden. De røg ud til det her tyrkiske hold. De spillede på hjemmebane mod Blackburn. Kunne heller ikke bære det igennem. Spillede også uafgjort der. Mod Swansea for nylig var de heldige, der skulle Swansea nærmest have vundet. Og mod United, som dominerer fuldstændig på Anfield. De skulle have vundet klart større, var klart det bedste hold. Mange af de ting, Liverpool gjorde tidligere, jeg vil sige, for et par måneder siden mod hold, domineret, overrasket dem. Jamen, det gør de ikke mere. Nu er det som om, at de er blevet læst. Og nu skal han måske finde på noget andet. Altså, han spillede med Sterling som højre vingbakke imod United. Det eneste, han lavede, det var at tage indkast nærmest. Altså, der, hvor Sterling er allerbedst, det er, når han kommer tættere på en angriber, eller lægger sig med angriber, hvor han kan gøre ondt på modstanderholdet. Og det synes jeg er ærgerligt, at han er blevet flyttet derned på det seneste. Og du tror godt, og Wenger kan godt læse det Liverpool-hold og sige, jamen altså, så lukker vi dem der, hvor vi skal lukke med, og så får vi vores eget spil i gang. Ja, for det er et mere kynisk Arsenal-hold. Det Arsenal-hold, den måde, de spiller på nu, i mange kampe overgiver de jo en masse boldbesiddelse. Det ville de jo ikke have gjort for flere sæsoner siden, eller de sidste par sæsoner. Det ligner nærmest, vil jeg sige, det Arsenal-hold, der spiller i øjeblikket, ligner mere det bedste Arsenal-hold, som var måske for 10 år siden med Henri og Pires og Ljungberg og hvad de ellers hedder, bagkamp. For de kunne stå tilbage, og så kunne de bare sende raketter afsted nogle gange. Og det kan Arsenal også bedre nu her med de spillere, de har. Sanchez, som ikke har været så god på det seneste. Welbeck, Giroud, som altså Premier Leagues bedste angriber i øjeblikket. De kan bare spille på flere forskellige måder. Lave de her PlayStation-mål, som de har lavet på hjemmebane, hvor de bare udspiller holdet, men de kan også godt spille på en anden måde, være mere kyniske, forsvare bedre. Så Arsenal virker en lille smule mere formstærk end Liverpool. Når jeg hører Mikkels analyse, så synes jeg, at det der odds på Arsenal lyder rigtig, rigtig tillukkende. Hvad siger du? Jeg siger, det synes jeg, det er vand på min mølle, for jeg er ikke så, jeg er jo ikke så velformuleret, som Mikkel er. Men jeg vil bare nøjes med at sige, jeg tror, at det her det er en af de der kampe, som lige præcis tipper til Arsenals fordel, fordi de netop har for det første en mere erfaren træner, som er vant til de her situationer, og så har Arsenal jo bare den her tradition for, at vi slutter altid som nummer 3 eller nummer 4. Vi tager den her Champions League-plads, den kører vi stille og roligt hjem, og så kan det måske blive til en FA Cup-triumf lidt senere på sæsonen. Men jeg tror, tæt kamp, men det bliver Arsenal, der får marginalerne på deres side. Så hvis du synes, at 1,85 det er godt betalt, så skal du nok
Ej, du skal nok ikke engang til at slå til, fordi der er mange Liverpool-fans derude, som, ja, som holder også kunstigt i live. Som holder også kunstigt i live, lige præcis. Så jeg tror rent faktisk, at det her det holder sig nogenlunde frem til kampstart. Så ud fra vores kalkyle, så er det en rigtig fornuftig betaling. Også hvis vi så siger, hvis vi skal slå den endnu skarpere, så siger det bliver en af de der kampe, hvor de lige præcis får marginalerne. Altså Arsenal vinder med lige præcis ét mål. Den er rigtig god. Det er den næsten også fire. Og hvordan ligger så, du nævner de her gode offensive spillere hos Arsenal, men altså en Giroud, som nærmest har scoret efter behag her i løbet af marts måned. Hvordan, nu hedder det april, hvis han fortsætter med at score mål, hvordan er tilbagebetalingen på det? 2,28 på, at han scorer på et eller andet tidspunkt i kampen, hvilket er ganske fornuftigt. Faktisk. Også taget i betrækning, at der sikkert er rigtig... Altså, der er mange, som indtil for et par runder siden, mig selv inklusive, havde den her fidus til Alexis Sanchez, som så er gået lidt i stå på mod Giroud. Han er altså varm, og når en angriber er varm, så... Og en varm angriber mod Liverpool-forsvar, så mangler Skærtel. Ja, han kunne være en rigtig, rigtig fin mulighed. For ham. Ja, så spiller han med selvtillid nu. Han har fundet ud af, egentlig, hvor god han selv er. Og det er jo ikke bare det med, at han scorer mål. Han er også så vanvittigt god i opspillet. Han er den bedste angriber, synes jeg, i Premier League til at få medspillerne med. Han skubber lige bolden til siden eller med hælen, og så får de andre friløber til at deltage i spillet. Han er rigtig dygtig, så han er også vigtig for Arsenals offensiv. Og så er der også andre navne, vi må nævne for Arsenal i øjeblikket. Altså Cazorla, som har fundet sin rette position lidt længere tilbage som playmaker. Özil har også været en lille smule bedre. De spiller bare rigtig godt på hjemmebane i øjeblikket. Så de får det svært Liverpool, men det der så, hvis man lige skal tage en lille smule for Liverpool, det er, at de har fart. Altså, Sturridge kan gå rundt på nogle af de her lidt altså, mærtesakker, hvis han skal ud og løbe, hvis de står for langt fremme på banen. Sterling, hvis han kommer lidt længere frem, kan også gå ondt. Så den er ikke helt, altså. Det er ikke Arsenal, der bare kommer til at køre Liverpool over. Det tror jeg ikke, men jeg tror bare, de har mere kvalitet at se over kampen. Jeg venter. Jeg kommer til at sidde ved fjernsynet og vente på, at en af kommentatorerne kommer med den her Sturridge i en løbeduel med mærtesakker og laver, ja, det er haren mod skildpadden, ikke? Ja. Tiltro altså til Arsenal, når de hjemmetager imod Liverpool, som i den grad har ryggen mod muren i forhold til Champions League-pladserne efter nedladet til United for et par uger siden. Så der skal altså point på kontoen, og allerhelst tre af slagsen, for det er jo en direkte modstander til Champions League-pladserne, som de møder. De spillede 2-2 i øvrigt tilbage i december, da de mødtes på Anfield. Nu mødes de altså i London. Masser af spilmuligheder på sådan en topkamp i Premier League. Alt sammen finder du inde på unibet.dk.